Klokken er, hvad klokken egentlig? 2:07. Klokken 7. Sidder første klasse. Vej til København til Vismandsspillet. Hvad skal det gå? Hvad går det ud på? Hvad? Hvad går det ud på? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Det går ud på at blive Danmarks bedste vismand, hvilket ligger i navnet. Så vi skal quizze farviden. Bagefter skal vi aflevere en præsentation, PowerPoint. Så dommerpanelet vælger 3 prævente grupper ud, som så skal debattere mod hinanden. Og det er sådan pænt meget det, vi er på vej over til nu. Men vi mangler sådan lige navne, der står på i Nyborg. Stærk mand. Stærk spiller. Ja, stærk spiller på holdet. Ja. Glæder du dig til turen, Mads? Jeg glæder mig. Jeg glæder mig især til julefrokosten bagefter. Ja, det bliver en god fornøjelse. Ja, fandme fedt. Det bliver rigtig godt. Jeg glæder mig til at se navnet igen. Ja, det er lang tid siden. Jeg savner mig meget. Ja, vi er nu i Nyborg. Hallo? Der har vi navne. Hvad er forventningerne til i dag, navne? Meget til vi vinder over jer. Men lige nu er glad ved os bare til at komme til Valby. Valby Bakke. Mads, hvad læser du? Jeg læser lige lidt om Adam Smith. Jeg tænker, det er noget, der kommer op i debatten i dag, så det er klart, det skal jeg lige have styr på. Er du klar til at debattere, hvad handler Adam Smith om? Jeg er fuldstændig klar. Hvad handler det om? Adam Smith, hvem er han? Adam Smith, han er, kan man sige, han står ligesom for den økonomiske liberalisme, og som forgangsmand for det. Han var den rigtig første, kan man sige, samfundsøkonomiske superhero. Så han er meget interessant. Ja. Så vi ankommer, Martin. Hvad siger du til det? Ja, men det var en god tur. Så Ja. jeg glæder mig til at komme ind i rådet. Første runde overstået. Hvordan gik det? Dårligt. Peach, du blev sidst. Det var også. Nej, det er sidste plads. Vi starter forkert på de 3 første. Ja. Så er man skidt sted. Ja. Især når der er et hold, der svarer rigtigt på alle 20 spørgsmål, så Er de hurtigste samtidig? ja, så er det svært at komme fremad. Ja. Men den tæller jo kun 25%, så Vi er optimistiske. ja, vi er. Der er en chance for sidste runde. Ja, Slutspurten. Ja. Hvad med din gruppe, Martin? Ja, vi er utilfredse, men vi blev godt nok nummer 3. Så Jeg jeg satte næsten op efter mere. Ja. Jeg var hele gangen 9 på 100 meter, så var jeg godt slutspurten. Hvad med spørgsmålene? Var de svære? Nej, det krævede en god forforståelse for de her ting. Man kunne godt have noget af statistikken, kunne man godt have læst op på hjemmefra. Der står gruppeopgave på. Og det er den opgave, som I skal lave. Og der har I indtil klokken 10:01. Den vil fylde 75% af den vurdering, som der er afgørende for, om vi går videre til den endelige finale blandt sidste 3. Alle hold skal lave en PowerPoint til præstationen. Der er 4 minutter til præstation og 4 minutter til spørgsmål fra dommerne. Der vil blive lagt vægt på præstationsteknik og elevernes faglige forståelse og selvstændighed. Det minder jo fuldstændig om, de krav, der er til samfundsfag. Så har vi en afsluttende debat. De 3 hold, som sammenlagt har gjort det bedste inden for spilrunden og præstationen, der videre til debatten, der var omkring 45-60 minutter. Det vindende hold er det hold, som argumenterer bedst under debatten for deres eget forslag. Skabe en større skatteindkomst med os og gøre det her. Der må være sat ret på. Hvis det er det sidste hurtigt altså det samlede plan, der skal opfatte det som noget, der mest påvirker udbudssiden af dansk økonomi, altså folkeoproduktion. Det overvejer, det er for eksempel elforsikring, som vi har frem øjeblikket af rykke deres lærer,
Så meget at holde lige noget kunstigt til det og lige noget. Når vi gør sådan nogle ting, og vi laver sådan nogle tiltag her, så kommer vi også med nogle konsekvenser for vores offentlige satser. Det er noget, vi skal finansiere på en eller anden måde. Der er det så. Det er ligesom to ting, der bare virker lidt på samme måde. Altså, sådan ser jeg på det. Ja, altså ikke helt. Jeg tænker, det er to måder, hvorpå. Jeg synes, det gik relativt godt. Kom fint igennem vores punkter, og vi havde lidt problemer med tiden, men det gik egentlig fint. Det var ikke noget, hvor vi sådan virkelig havde problemer med at svare på alle de spørgsmål. Det var en god kritik, at vi havde forberedt, hvad for nogle spørgsmål de muligvis skulle stille, og så havde du svar klar. Og men også at vi skal spørgsmål og kommentarer til de andre præsentationer, hvis vi nu skulle blive. Okay. Så I har en god fornemmelse? Ja, alt er relativt, men altså sådan fint nok. Det er svært at bedømme egen tid. Okay, lad os høre Sune og Mathias. Vi er nok ikke lige så forberedt på den næste hold, hvis det er det. Hvis det er det. Nej, det tror jeg ikke. Men der er altid lov at håbe, eller relativt. Vi kunne godt have brugt lidt mere tid på vores forsvarelse. Fordi jeg er blevet presset, synes jeg. Men det gik egentlig okay. Sådan lidt. Ja, sådan lidt. Okay. Vi tager den videre til næste år og kommer igen næste år. Lad os se, hvad der sker. Okay. Ja, sidste gruppe. Gik. Men nogenlunde vil jeg sige, så fordi det gik godt faktisk. Jeg fik lige en positiv kommentar, hvor en var... Han kom lige med en pæn kommentar til, at han synes, det var godt. Det var vi kom ind på, så det tegner det nogenlunde. Vi vil ikke stile for højt, men vi håber da. Ja, vi får se. Jeg har tænkt, at det er 4. Jeg må ikke tænke. Og det er den der brede. Ja, det er ikke lige til over. Gør det værd? Så er ikke tilbage i Danmark. Tre hold, som nu skal debattere. Og vi vil gerne se Freakonomics. Først og fremmest, der er noget finansiering, altså hvor er, altså det skal godt være forskellige forsvarsgrader, det er jo ikke selvfinansierende. Der er jo noget inflationær crowding out på lidt længere mellemlang sigt, gør at du kan ikke finansiere det krone til krone ved varslingsskat, ellers man har gjort det før. Hvordan forholder jeg til det? Altså det kan være rigtigt. Jeg vil så sige, hvis det er rigtigt, så går opgaven jo heller ikke ud på, at det er noget underskud. Det kan vi se, at vi også har, altså det er også, det må man gerne. Derudover så havde vi jo en finansiering af det her skattelse i form af det opbyggede. Der var en grund til det, og de incitament til arbejde var vores del af, at på lang sigt, der skal vi skabe mere dynamisk samfund. Jeg ved godt, vi har en flexicurity-model, men den er meget udbygget i forhold til de lande, vi arbejder sammen med. Vi havde en finansiering af det, det var ikke helt ufinansieret. Det passede beløb. Og OECD-organer siger, at ulighed... Hvordan synes I finalen gik? Jeg synes, det gik rigtig fint. Det var ikke godt faktisk. Meget bedre end den indledende runde. På hvilken måde bedre? Vi havde fokus på begge to at snakke, og det der med, at vi holdt en meget super tone, stille og roligt, vi snakkede roligt. Det var ikke en ophedet debat fra vores side i hvert fald. Så vi havde, altså vi fulgte generelt den strategi, vi havde lagt fra start af en til, den fulgte vi jo godt. Også hvis vi sammenligner med en anden gruppe, som måske havde en elev, som var lidt dygtigere end os i hvert fald, men så vi fremstod i hvert fald bedre som hold. Så må man se, hvad dommerne efter. Og vinderne i dag, det er Freakonomics. Ja, Mathias og Martin, tillykke med det. Tak. Skal der hammer spejre? Der skal Hammersfejre!